Hvor har du taget din uddannelse henne som industritekniker? Den er taget i Odense. Der er 2 steder på Fyn, du kan tage den. Du kan tage den i Svendborg, og du kan tage den i Odense på Syddansk Erhvervsskole, som det hedder nu. Dengang jeg tog det, der hed det Odense Tekniske Skole. Hvilken uddannelse inden for industritekniker har du taget, og hvad var du igennem? Jamen, jeg valgte at tage inden for maskinen. Jeg kunne også tage inden for produktion, men jeg synes, at maskinen var det, der tiltalte mig mest. At arbejde med CNC-maskiner, stille om og være med til at servicere og reparere på dem. Men en stor del af dagen går med at lave programmer, omstille maskinerne og så bearbejde emner til kunderne. Når vi ikke er på arbejdspladsen, så er vi på skole, hvor vi lærer at dreje og fræse. Det er man cirka 20 uger hen over et år, hvor man er. Hvad skal man lave til afslutningen af uddannelsen? Jamen, når man har stået i lære cirka 4 år, så skal man jo til den afsluttende prøve, den der hedder Svendeprøven. Og der bliver man sat sammen på hold med 2 eller 3, man kan også være 4, hvor man går i gang med at lave et projekt. Det vil sige, at man sætter sig ned og finder ud af, hvad det man kunne tænke sig at lave. Vi lavede en gearkasse, det vil sige, at vi lavede en model med nogle tandhjul og nogle akser og nogle lejer, og hvordan vi skulle tegne det hele op på computer og printe det ud og lave arbejdstegninger, og så dele opgaverne ud til dem i gruppen, og så går man i gang med at lave emnerne. Og så til sidst, så sætter man sig ned og får filet og pudset og poleret, så stumperne de står pænt, får det monteret, og så det færdige resultat kan præsenteres for læreren. Hvor har du arbejdet henne efterfølgende, og var det svært at finde arbejde? Altså, mens jeg var i gang med min svendeprøve, der begyndte jeg at søge arbejde, og det lykkedes mig faktisk at starte om mandagen, hvor jeg var udlært om fredagen. Og der er jeg ved nu i 8,5 år. Jeg ved, at det er nemt at finde arbejde inden for industriteknikerområdet. Der er stor mangel på dem, så jeg vurderer ikke, at det vil være svært for en nyudlært industritekniker at finde arbejde. Har du kunnet bruge de ting, du har lært igennem uddannelsen? Det har jeg, og jeg har også hele tiden sørget for, at efter uddannelsen den slutter, og fortsætte med at dygtiggøre mig, tage kurser. Jeg har taget 4 kurser inden for el og automatik, fejlfinding på dem, hydraulik, opretning af motor- og gearkasser. De kurser de er med til at gøre, at jeg er mere attraktiv, når jeg på et tidspunkt måske vil udsøge nye udfordringer. Har man mulighed for efteruddannelser? Når man er færdig som industritekniker, kan man læse videre. Du kan blive diplomingeniør, eller produktionsteknolog, eller maskinmester. Maskinmesteren det er hovedsageligt inden for varmekraftværker eller på skibstrafikken. Og produktionsteknologen det er noget af en overbygning i forhold til, at man stadigvæk er i produktion, men måske en mere ledende rolle. Og hvor diplomingeniøren, det siger lidt sig selv, det er en ingeniørgrad, hvor du har bygget din maskine med indover. Hvad er adgangskravene for at komme ind på uddannelsen? For at komme ind på uddannelsen som industritekniker, der skal man for at komme ind på grundforløbet have minimum 0,2 i dansk og i matematik. Når man så er i gang med grundforløbet så kan man forbedre sin karakter, hvis den ikke er ret god. Der vil være mulighed for at komme til en eksamen på i dansk og matematik. Og på de efterfølgende skoleophold, man er på, der kommer man også til eksamen i engelsk og i kemi